Kære medlemmer, jeg hedder Henrik Rasmussen. Jeg er anden næstformand i Nyreforeningen og ansvarlig for børn, unge og børnefamilier. Jeg har i år allieret mig med Cecilie fra Nyreforeningens børn og unge gruppe, også kaldet NFBU. For i år 22 har vi haft ekstra fokus på unge, særligt unge som er pårørende. Udover oprettelse af unge pårørende fællesskaber, arbejder vi på at lave en særskilt side for unge pårørende på vores hjemmeside nyre.dk. Som mange af jer er julehumøret i Nyreforeningen højt. For modsat de senere år har det i år været muligt at afholde en lang række aktiviteter ud over dem vi plejer, som ungeweekender og familiekursus, men også en række aktiviteter, særligt for børnefamilier, som for eksempel vores udflugter til eksperimentariet, til Bakken og til den gamle by i Aarhus. I år går Nyreforeningens juleindsamling til børnefamilier og unge. Ved at støtte vores indsamling bidrager du til, at flere børnefamilier og unge kan få rådgivning, fællesskab og møde en masse andre i samme situation. Og nu vil jeg give ordet til Cecilie. Jamen, jeg vil fortælle lidt om, hvad vi i NFBU egentlig går og arbejder med, og hvad vi egentlig laver. I NFBU, der laver vi en masse arrangementer, som er både for pårørende og nyresyge. Vi har det, der kaldes ungeweekender, som er to gange om året, hvor vi skiftes mellem at have pårørende og nyresyge med. Vi laver også små ture, som f.eks. er i escape room, som vi har været i år. Så sørger vi også for at hjælpe de nyresyge, som har brug for at finde en anden nyresyge at snakke med. Vi lytter til dem, der har brug for det, og guider med vores egne erfaringer. Så vores unge weekender er de mest skønne, det er højdepunkterne på året. Det er der, hvor vi laver en masse aktiviteter, som f.eks. bowling og minigolf. Vi skaber en masse gode relationer til hinanden og får snakket om alt fra selve sygdommen til hvad vi lavede i går. Så ja, vi håber at se rigtig mange næste år igen.